Hej og velkommen til Fotomalia. I dag skal vi ind og lege lidt med at ændre farver på nogle bestemte farvetoner i vores billede. Det er lidt samme princip som jeg viste jer i vores sidste video, hvor vi gik ind og sagde til nogle bestemte farver, at de skulle være sort-hvide. Her der går vi bare ind og siger til farverne, at de skal være en anden farve. Og vi skal igen have fat i vores adjustments panel, eller hvis I sidder i CS3, så kan I bare lave et adjustment layer hernede. Og I vælger hernede. Adjustment lag, Hue Saturation, og i CS4 på vores adjustments panel, der trykker vi her. Og så får vi det samme vindue frem her, som vi skal arbejde i. Igen, vi går herop og vælger en af farverne i vores dropdown. Det er ligegyldigt, hvad for en det er. Vi klapper trekanterne hernede sammen. Så tager vi vores pipetteværktøj, og vi trækker vores farvemætning helt i bund. Så tager jeg lige og zoomer ind. For det er egentlig de orange pletter her, jeg gerne vil ændre til en anden farve. Tager min pipette og klikker herude, og I kan se på trekanterne herover, at de hopper hen under lige præcis den farve, som er under pipetten. Og på billedet kan I visuelt se, at det bliver sort-hvid. Så holder jeg shift ned på mit keyboard og trækker hen over de orange toner, som jeg gerne vil lege med. Jeg lader lige nogle af dem være, så I kan se, at man faktisk kan gå herover på trekanterne og tilvælge dem manuelt. Så man kan sidde og finjustere. Så meget man nu har lyst til. Så dobbeltklikker vi på vores saturation, så vi lige ryger i 0. Og så prøver jeg lige at zoome ud igen en gang. Det vi så har mulighed for nu, det er oppe i vores hue slider. Og ændre farven på pletterne på geckoen her. I kan se, der er en del af farverne ude på selve billedet, som også ændrer farve. Og det er fordi, de ligesom ligger inden for de samme farvetoner, som vi har valgt til hernede. Så vi skal ned på vores adjustment lag hernede på masken. Og så siger vi Ctrl I og inverter vores maske, så vi ikke kan se nogen af vores ændringer. Så tager vi vores brush tool og maler med hvid på vores maske, der hvor vi gerne vil have, at vores ændringer skal træde igennem. Og i det her tilfælde er det geckoen. I kan se hernede, hvor der er på billedet, ligesom er ude af fokus. Det havde været, jamen, jeg vil sige umuligt næsten at lave en selection med nogle af Photoshop's værktøjer. Altså hverken lasso tool eller pindeværktøjet ville kunne have gjort et ordentligt stykke arbejde i forhold til det her. Og I kan se, nu har vi mulighed for kun at ændre farven på pletterne på den her gecko, så vi får et helt andet udseende. Og igen, vores farvemætning har vi også fuld kontrol over, og vores lys og skygge her. Og det kunne jo være hvad som helst, vi har ændret farve på. Det kunne have været en bil eller øjet på en person. Så det er bare med at gå i gang med at lege lidt med det. Vi ses i en anden tutorial. Hej!